Det er også lidt svært at komme efter det her. Jeg skal lige sige lidt om sammenhængen i de oplæg, vi har hørt her fra Jo Gymnasium. Det er sådan, at det oplæg, vi hørte fra Kirsten Skov, skulle være et eksempel på, hvordan man arbejder i de humanistiske fag. Og nu har I så hørt lidt om, hvordan man arbejder i de naturvidenskabelige fag. Og så skal jeg fortælle lidt om, hvordan man arbejder i de samfundsfaglige fag, og samfundsfag mere specifikt. Og det er altså helt anderledes, vil jeg sige, og meget mere lavpraktisk. Den klasse, jeg har arbejdet med, er en blandet studieretning, der har engelsk, spansk og samfundsfag og på den ene del, og den anden del havde mediefag og innovation. Og derfor var det sådan ret naturligt på et tidspunkt at gå ind og bruge de her innovative arbejdsformer i den her klasse, fordi det var ligesom noget, de skulle arbejde videre med. Og det, jeg fortæller om nu, er egentlig ikke et AT-forløb, men et almindeligt flerfagligt forløb, men det kunne lige så godt have været et AT-forløb. De faser, vi sådan har arbejdet med, det er jo, at vi først skal have noget faglig viden omkring de her emner. Og det emnet handler om, det er, at vi i Aarhus har et problem ude i et område, der hedder Gellerup, hvor der bor rigtig mange indvandrere. Og det er sådan set det problem, vi tog udgangspunkt i. Og den faglige viden fik man så, fordi det var flerfagligt i engelsk, ved at man har kigget på, hvilke problemer har man omkring indvandrere i England. Og i dansk har jeg kigget med på, hvordan medierne behandler indvandrerproblemerne, hvad er det for en diskurssætning, der sker i medierne. Og så i samfundsfag, som er min eget fag, der arbejder vi så med integrationsteorier og identitetsproblemer. Og så er det sådan, at Aarhus Kommune på det her tidspunkt netop havde udarbejdet en helhedsplan for Gellerup, som vi så også var inde og kigge på. Og det vil sige, at de materialer, man brugte i samfundsfag til at få den her faglige viden, det er for det første nogle af de ganske almindelige gængse lærebøger, som vi bruger i undervisningen. Og så var det links til Aarhus Kommunes helhedsplan. Og så var det links til en hel række institutioner og foreninger, som vi besøgte ude i Gellerup. Og hvor de her links til Gellerup-institutionerne var noget, som eleverne brugte til at forberede sig på, at vi så skulle på ekskursion i år. Og vores program var, at vi var ude og snakke med et beskæftigelsesprojekt. Vi besøgte foreningernes hus, som tager sig af sådan noget med, hvad der sker, hvad der er af fritidstilbud derude i området. Og så var vi selvfølgelig også besøgt Bazaren, som er et kæmpe område, hvor indvandrerne har deres små forretninger, og hvor man føler sig hensendt til et tyrkisk marked, når man går rundt derude. Så besøgte vi Gellerup Museum, som er indrettet i en af de store, eksklusive femværelses lejligheder med udsigt ud over byen og Brabrand Sø osv., som virkelig er en, ja, altså kunne have været sådan en liebhaverlejlighed, men som så ikke er det, fordi den ligger derude. Og til sidst snakkede vi så med, eller ikke til sidst, men næst sidst snakkede vi med en ung sådan mønsterbryder, der var i gang med at lave noget information omkring Gellerup og stod for deres internetavis. Og til sidst besøgte vi så et stort idrætsanlæg, der er bygget derude, der hedder Globus One, og hørte, hvordan de arbejder med indvandrere derude. Så det her, det var sådan, det man kunne sige, var vores faglige ballast til at så arbejde videre. Den næste fase var så den innovative proces, og der brugte vi KIVO-modellen, som I har hørt, jeg skal ikke sige mere om. Men vi gjorde det i form af, at vi lavede en camp, hvor eleverne var fra skolen fra kl. 8:15 til kl. 9 om aftenen. Og vi startede med, som man typisk gør, når man laver innovation, så skal man have sådan nogle icebreakers eller energizers, hvor vi sådan ligesom får frigjort os selv. Og så blev eleverne stillet over for, at der var tre hovedopgaver, som vi sådan havde identificeret, som man kan sige, at ekskursionen ud til Gellerup også ligesom havde været bygget op omkring. Nemlig, der er nogle fritidsproblemer, der er nogle beboelsesproblemer, og så er der nogle beskæftigelsesproblemer. Så de kunne vælge et af de tre emner, og så skulle de jo så komme med nogle forslag til, eller et forslag til, hvordan kan man gøre det bedre? Altså, hvordan kan man forbedre vilkårene ude i Gellerup, ud over det, som allerede ligger i helhedsplanen, som kommunen har vedtaget. Og som sagt, så skulle de så gå igennem KIVO-modellens tre faser. Den kreative fase, hvor vi typisk bruger post-it, hvor man skriver alle idéer ned, og de bliver klistret op på en tavle. Det er en af måderne. Som supplement til det kan man bruge billedassociationer, altså vise dem nogle billeder, som så kan sætte nogle yderligere tanker i gang. Man kunne også have brugt Lego Serious Play, det bruger vi også nogle gange. Det har jeg selv været lidt skeptisk overfor, men da jeg selv har været udsat for det, så må man sige, at det virker til, at man faktisk kan generere idéer på den måde også.
Men efter den her kreative fase, så har vi den innovative fase, som handler om at få udvalgt, hvad er det så for en idé, vi vil arbejde videre med. Og der er også nogle forskellige metoder, nemlig elevatortaling, som vi også hørte før. Man kan sige, det var lidt lige skulle i forbindelse med stiften, hvor jeg skulle fremlægge jeres idéer på 2 minutter. Man har det der meget korte tidsrum til at fremlægge og forsvare sin idé. Man kan også dele eleverne op i dem, der er fortaler, dem, der er djævelens advokat, og på den måde nå frem til, hvad er det egentlig, man vil arbejde med. Og når man så har fået en idé, så kan man lave det, vi kalder en idéstafet. Og det er alt sammen noget, I kan læse i Jamelin Funks bog om KIMI-modellen. Altså man kan lave sådan en idéstafet, hvor vi har den her idé, hvad kan vi så komme på derudover, som kan være med til at forbedre den her idé. Så i det hele taget innovative fase arbejder med idéen. Og så kommer så den entreprenante fase, hvor man så skal præsentere idéen og begrunde den, og hvor vi så skal have den faglige argumentation på, hvorfor det her er en god idé. Og eleverne her, de skulle så fremstille en PowerPoint, som de præsenterede for de 3 lærere, og hvor vi så kom med konstruktive kommentarer til. Så kunne man sige, at den næste fase i arbejdet kunne så være den her efterbehandling. Altså nu har vi ligesom haft det, der sker på skolen, og hvor de har fået idéer. Men efterbehandlingen kunne jo så være præsentation for en autentisk modtager. Vi gjorde det sådan, at vi sendte dem ud til hendes journalist, vi havde mødt ude i Gellerup. Men man kunne også have sendt den til byrådspolitikere, eller beboerforeningens formand, eller andre. Men det, at der er en autentisk modtager, altså der er nogen, der får det her produkt som inspiration, er sådan lidt det, der er det afgørende. Og som sagt, så skal det give værdi for andre, det førte også til, at der kom en artikel, nu behøver jeg ikke at vise den her, men der kom en artikel i den der internetavis, de har ude i Gellerup, hvor vores besøg blev omtalt, og hvor det har jeg ikke set, men jeg tror, hun ville også skrive noget om de projekter, vi havde fået, de idéer, vi havde fået. Og i hvert fald for vores elever har det været en rigtig god oplevelse, fordi som de siger her, de kan ikke få nok af Bazar Vest, men de er enige om, at der skal ske noget, og mere end det som helhedsplanen, altså det kommunen har besluttet for at gøre bydelen til et attraktivt område. Det var altså det, de fik til oplæg, så at komme med nogle idéer til. Nu siger jeg, hvad er det faglige indhold? Jamen, hvis vi tager studieplanen, som jeg har lavet for det her forløb, så er de faglige mål i samfundsfag, det er, at de har formuleret nogle fagligt funderede problemstillinger, indsamlet, vurderet og bearbejdet dansk og fremmedsprogligt materiale, fordi det har de faktisk gjort i engelsk, til at undersøge problemstillinger og konkludere. De har også været at anvende kvantitativ og kvalitativ metode. De har interviewet folk, de har kigget på statistikker osv., så det kan de også. De har sammenlignet sociale og kulturelle mønstre, det vil sige, at de for så vidt også er blevet præsenteret for den komparative metode. Og som sagt, så indgik der en ekskursion, det skal jeg komme tilbage til, hvad det har betydning. Men det er målsætning om de faglige mål for samfundsfag, hvor jeg har fået hakket nogle pinde af gennem det her forløb. Men også, hvis man skulle gøre det til et AT-forløb, jamen, så kan man sige, så opfylder den jo faktisk alle 5 pinde i det her ved, at man har tilegnet sig viden om en sag, nemlig problemstillingen i Gellerup. Man har foretaget valg, afgrænsning og præcisering af sagen. Altså, hvad skal der til for at gøre det bedre på beskæftigelsesområdet, på fritidsområdet, på boligområdet? Man kan perspektivere sagen, blandt andet ved at inddrage erfaringer fra England, og på den måde få det internationale aspekt med os. Og man kan også gå ind og vurdere fags og faglige metoders muligheder. Og så kommer det der med, kan man også demonstrere indsigt i videnskabelig tankegang, og det mener jeg så godt, man kan. Hvis vi tager de her videnskabsteoretiske begrebspar, som vi er begyndt at bruge ude hos os i AT-undervisningen, så kan man jo sige, at det er sådan et case study, vi har lavet her. Det er en afgrænset område i Aarhus, og det vil sige, at det er meget geografisk, kvantitativt, kvalitativt. De metodiske forskelle på de to ting bliver også belyst. Det er en empirisk undersøgelse, vi har lavet. Vi har været ude og undersøge tingene. Det er observationel, hedder det. Ja. Men altså, vi har været ude og observere i hvert fald. Så på den måde, og vi har også beskæftiget os med teori, på den måde kan man komme omkring mange af de her videnskabsteoretiske begrebspar og begreber, også i sådan et innovativt forløb.
Ja, og så vil jeg egentlig bare sige, at hvis I er interesseret i at vide mere om projektet og se nogle af elevprodukterne osv., så kan så ligger de på vores hjemmeside omkring innovation. Og vi har også lige lavet en ny del hjemmeside, der handler om dialog med erhvervslivet, som et forsøg, vi lidt tager i støttet af Region Midt, hvor vi har samarbejdet med nogle virksomheder, hvor der ligger beskrivelser af 6 undervisningsforløb ud fra vores skole, og der ligger et par stykker op fra Statsgymnasiet, der kommer nogle flere, der er fra Skive Gymnasium og Lemvig Gymnasium, som alle sammen indgår i det her forløb. Men altså, hvor det centrale er, at man har samarbejdet med eksterne partnere.